samtale hos mig i dag. Ja. Og jeg er en socialrådgiver, og jeg kommer ud for socialforvaltningen, som du har haft kontakt til, fordi du har givet udtryk for, at du har behov for noget hjælp. Ja. Og jeg har skulle læse din sagsakter igennem, og jeg har set, at du har været diagnosticeret med paranoid skizofreni. Ja. Og du har det lidt svært med at være i en stabiliseret hverdag og kunne være lidt velfungerende. Så ja, jeg har jo for at hjælpe dig, og i håbet om, at vi kan samarbejde, så vi godt kan hjælpe dig sammen. Ja. Og det du så har behov for og gerne vil have støtte for i fremtiden, fremover. Så ja, og jeg vil egentlig gerne starte med, nu det er jo første gang, det var vores første møde. Ja. Og jeg tænker jo, at vi skal lære hinanden lidt mere at kende. Og jeg ved, at jeg har jo læst lidt om dig, eller jeg har jo læst omkring dig. Men jeg vil egentlig gerne høre det lidt mere fra dig, så jeg vil selvfølgelig gerne vide, hvem du er, og hvordan du har det lige nu, og ja. Altså man kan sige sådan, jeg tog jo kontakt til jer, fordi jeg er sådan lidt på bar bund lige nu. Og jeg ikke helt ved, hvad jeg skal gøre, eller sådan, for ligesom at finde ud af det. Så jeg tror lidt, jeg er sådan lidt af sådan i sådan en lidt sådan overlevelsestilstand. At sådan, du ved, så har jeg lidt fundet noget, der fungerer, og sådan, men det er stadig ikke altså sådan fungerer helt for mig, men det fungerer til lidt at være okay, og måske sådan kunne godt sådan have brug for noget hjælp til ligesom at finde ud af, hvad jeg måske også vil, eller sådan noget, for jeg ved det ikke helt. Jeg ved bare, at alt er sådan lidt uoverskueligt lige nu. Hvad er det, du tænker, der gør det sådan uoverskueligt? Jamen, jeg tror bare, der er nogle ting, jeg synes, der er ret svært.